Jeg er både coach og lærer, og det er et brændende ønske for mig at få meget mere struktur på mine egne idéer. Og en mulig workshop var umulig for mig at strukturere før, men efter jeg er kommet her på Lykkes Workshop on Workshop, så er jeg køreklar. Altså jeg har fået det helt færdige koncept, og nu skal det bare fyldes ud med mit personlige præg. Grunden til, at jeg har deltaget i Workshop on Workshop, det er for at højne niveauet, få nogle inspiration til nogle spændende øvelser og en anden læring. Jeg har fået en masse inspiration og en masse energi og en masse forskellige spændende øvelser, og også en struktur og en model, som er enkel at arbejde med, så det egentlig også er en stor glæde at både udarbejde en workshop, men også at formidle den på en anden måde måske. Så det har været rigtig godt. Meget lærerigt for mig. Jeg kom på Lykkes kursus, fordi jeg har undervist for rigtig mange år siden, og nu vil jeg gerne i gang igen, og jeg trængte i den grad til at få et indspark til at gøre det godt. Det har jeg fået med hjem, det er jo en ting af den bageform, Lykke hun lover, og den får man, og det sidder bare i skabet. Derudover så får vi en masse mere. Vi får inspiration. Lykke giver og giver og giver af sin lange erfaring, så det er jo en helt gavebutik, man kommer ind i. Lykke, hun kan få en til at tage det med ro. Der hvor man kommer med sådan en forvirring om, hvordan gør jeg? Hvordan får jeg det her bragt ud? Hvordan kan jeg komme ud med de der budskaber, bid for bid, så det er forståeligt for andre mennesker? Det kan hun altså virkelig få en til at rykke på. Det handler meget om at få fokus på, hvad er det lige præcis, der er min intention med den workshop, jeg laver. Og det har jeg fået mere fokus på, end jeg havde før. Lykke er enormt inspirerende som person. Hun er sjov og fuld af energi, og det gør, at hun er meget interessant at høre på. Og så er hun knusende dygtig. Masser af erfaring og masser af egen læring, som hun øser ud af. Dels er hun super skarp. Hun er god til at kigge ind bag ved lagene, om jeg så må sige. Hun er god til at finde ud af, hvad det er, du selv står for, hvad du gerne vil have ud af dine workshops, og så er hun super dygtig til at komme med den professionelle sparring. Man skal ikke altid selv finde modellen selv, men hun er også god til at komme med en målrettet idé eller en løsning, som man kan gå og overveje. Så det bliver meget individuelt forløb, hvilket jeg sætter stor pris på. Det er et eksklusivt forløb, vil jeg sige. Jamen Lykke, hun har så meget power, man kun vil have endnu mere af. Så kan mine workshops blive lige så skarpe, som Lykke workshops er, så har jeg fået det med, som jeg skal have. Udover at jeg har en agenda for mine workshops, så har jeg fået sådan den underliggende også agenda. Hvad har mine workshop-deltagere brug for at føle, så vi har hele intentionen bag. Så jeg faktisk har sådan flere agendaer bag mine workshops. Det har været rigtig interessant at arbejde med. Så jeg har fået meget mere ud af det. Jeg har fået meget mere med mig hjem, end jeg overhovedet havde drømt om. Det har været en helt ny verden, der har åbnet sig for mig der. Det har det. Så det kan kun anbefales. Ja, jeg anbefaler rigtig gerne de her par dage, plus den her opfølging, der så er 14 dage efter, synes jeg er fuldstændig vigtig at have med. Fordi ellers bliver det hurtigt dagligdagens ting, som tager overhånd, og så bliver man ikke holdt fast i de tanker, idéer, den inspiration, man egentlig kom med. Så det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Meget intensivt og rigtig godt. Jeg vil anbefale Lykkes kursus til alle, som står i en eller anden form for lære andre noget situation. Og jeg vil ønske, at alle dem, jeg har været på kursus hos tidligere, de har været hos Lykke, så har jeg fået meget mere med hjem. Det her, det er kærlig input og spark bag i, også med hensyn til salg og markedsføring. Der er Lykke jo super dygtig til alt, hvad der foregår på nettet. Så alle selvstændige eller med lyst til sammen kunne klart få fordel af Lykkes workshop.